Er vandet forgiftet? Formålet med dette forsøg er at undersøge kvalitativt for følgende ioner. Hvis vandet indeholder nogle af de her ioner, vil vandet være forgiftet. Det er vores apparaturliste og de kemikalier vi bruger. Forarbejde. Her skal vi tjekke forud for forsøget og se hvilke gifte man kan bevise og hvilke ioner man kan bevise i disse gifte. Det kan man se ved at f.eks. at strynin har et nitrogen og hydrogen, og derfor kan det indeholde ammoniak. Man kan kigge efter alle de andre og se om de indeholder disse bogstaver, og derfor så undersøge om det indeholder ionen. Man kan se her at der er nogle der ikke kan påvises på grund af at de ikke indeholder sammensætningen af nogle af disse ioner med atomerne. Fremgangsmåde. I vores fremgangsmåde kan vi fortælle hvordan vi vil påvise de forskellige ionforbindelser i det forgiftede vand. Påvisning af ammonium. Ammonium er en svag syre, og ved reaktion med den stærke base OH- dannes der fri ammoniak NH3, der kan kendes ved sin lugt og basiske egenskaber. Bagefter kunne vi påvise at med pH-værdi på 8, det viser at der er ammonium i. Påvisning af manganioner, fosfationer og kloridioner. Vi starter ud med at prøve at påvise kloridioner ved at tilsætte sølvnitrat. Da det danner et hvidt bundfald, kan det være at der er kloridioner i. Men da vi så bagefter tilsætter fosfationer og det hvide bundfald det forsvinder, kan vi påvise at der ikke er kloridioner, men fosfationer i. For at påvise at der er manganioner i, så kan vi tilføje K2S2O8, og væsken vil blive rødbrun hvis det indeholder manganioner. Væsken blev ikke rødbrun, så det påviser at der ingen manganioner er til stede. Påvisning af calciumioner. Da man kan tilsætte mættet ammonium og salat, kan der dannes et hvidt bundfald hvis der er calciumioner til stede. Da der ikke dannet noget hvidt bundfald, kan vi påvise at der ingen calciumioner er tilbage. Påvisning af sulfationer. Der tilsætter vi cirka dette antal af BaCl2. Der vil komme et svagt hvidt bundfald der mælker opløsning hvis der er sulfationer til stede. Resultatet er at vi fik et hvidt bundfald hvilket viser at der er sulfationer til stede. Efterarbejde. Hvilke gifte kunne vandet indeholde? Vandet kunne indeholde strycnin, bladan, thalliumsulfat, morfin og klofon. Hvilke gifte kunne vandet ikke indeholde? Vandet kunne ikke indeholde arsenik, kaliumcyanid og etylenglykol. Er vandet dødeligt? Vandet er forgiftet, da det indeholder fosfationer og sulfat. Tak fordi I kiggede med om vandet er forgiftet, og håber I vil nyde screencasten.